video, fordi vi har set en lækker kage. Og jeg kan se, at du er så glad for det. Lige nu, jeg tror, vi skal ud på bordet og spise det. Er det sådan, at du vil spise det? Ej, ja, vi havde en aftale. Har du stadigvæk lyst til at spise uden hænder? Ja. Okay.